Hej, i denne video skal I lære lidt om målestoksforhold. Og vi begynder med at se på tegneblokken her i algebra-vinduet. Vælger at fjerne koordinatsystemet, men at tænde for gitterpunkterne. Det er for, at vi kan fange de firkanter, kvadrat og et rektangel til de forskellige gitterpunkter. Går vi op i polygonværktøjet heroppe, trykker på polygon, fordi at så kan vi tegne først et kvadrat, tilbage til udgangspunktet, og dernæst kan vi tegne et rektangel, og tilbage til udgangspunktet. De bogstaver, der sidder på mine to firkanter, og derfor går jeg herop i vis skjul navn, trykker på den, og så kan jeg trykke hen over hvert bogstav, få fjernet dem på den måde. Og nu gør jeg det kun for de små bogstaver, for det kan være meget rart lige at have. Nej, ved du hvad, jeg fjerner faktisk også de andre. Det kan jeg gøre på en anden måde. Det kan jeg gøre ved at trykke her henover. Ikke over det blå, for så fjerner man hele punktet, og det er jeg ikke interesseret i. Men hen over skriften, så fjerner man simpelthen bogstaverne. Og det har vi så gjort nu. Det er så at sige, at jeg gerne vil arbejde med det her kvadrat i målestoksforhold 1-3. Det vil sige, at jeg vil gerne lige for det første skrive en lille tekst. Og det gør jeg her. Jeg skal målestoksforhold 1-3. Til OK. Det kommer så til at stå her. Der kunne jeg vælge at have en variabel. Det gør jeg ikke lige nu. Så og nu vender også det der, så det fjerner vi også lige. Nå, så fjerner den det hele. Vi prøver lige en gang til. Vi skal bare have et tekstfelt. Vi nøjes med det, fordi vi har taget tekstfelt med en variabel mulighed. I stedet for tager vi bare tekst og skriver målestoksforhold 1-3. Og siger OK. Den her kan jeg så flytte rundt på. Gør jeg lige ved at hoppe herover, hvor man kan flytte på noget. Og så kan jeg ellers flytte det. Jeg tror, jeg lægger den lige herover, så den ikke kommer til at genere for meget. Og så går jeg simpelthen over i mit, skal jeg finde den her, mit tegneværktøj. Frihåndsform. Fordi nu vil jeg gerne forklare, at hvis nu vi skal lave det her kvadrat i målestoksforholdet 1-3, så hvis vi har den her på tegningen, så vil den i virkeligheden svare til, at den er 3 gange så stor på hver side i virkeligheden. Det vil sige, at hvis jeg har en lille pil, som den laver ovenikøbet på sådan nogle fine punkter, det gider vi ikke at have. Så det sletter vi lige. Og så går vi tilbage til den anden frihåndstegning. Penneværktøjet. Så meget nemmere at gøre sådan her. Vi har, den blev lige lidt for lang, men det går nok. Når vi har en her, så vil det svare til, at man faktisk skal gange den op med 3. I virkeligheden. Det vil sige, for hver gang jeg har sådan en her, nu går vi herover og tegner. For hver gang vi har en side her, så skal der faktisk i forhold til målestoksforholdet 1-3 være en af dem. Så 1 bliver pludselig til 3. Jeg vil lige en pil. Så skal jeg faktisk tænke, at den næste lille linje her, som er på 1, den skal jeg også gange med 3. Og det vil sige, at hvis jeg skulle tegne den,
Så skulle den tegne sig op til 3. Så er vi heroppe. Nu skal jeg lige have flyttet mine flader lidt her, så jeg går lige ned og trykker flyt, så vi kan få rykket det her lidt op, så vi kun kan se det her. Og så går jeg tilbage til pindeværktøjet, og tager den her, og det vil sige, at den sidste lille pil her, gør sig ud for, at den så i virkeligheden er 3. Så jeg tegner den op til her. Så det vil sige, at for hver gang vi har en her, så bliver den i virkeligheden 3 gange så stor. 1, 3 gange så stor. 1, 3 gange så stor. Det samme gør sig selvfølgelig gældende den anden vej herudad. For man kan sige, at der er 2 dimensioner, 2 retninger i sådan et kvadrat her. Og det vil sige, at jeg skal gentegne 3 op her. Og det skal jeg gøre med den næste også. Og det skal jeg også gøre med den næste. Og nu er jeg lige hurtig. Nu laver vi lige et lille regnestykke. Så det er 3 plus 3. Så jeg kører lige 3 hen først her. Og nej, det var ikke særlig godt. Jeg skal lige have flyttet min blade her, så jeg kan komme til at være her. Ja, det ser lidt fjollet ud det her. Jeg tror lige, jeg går ind og siger, at den her vil jeg gerne, slette. Så går vi til slet, og vi gerne skal jeg huske at gå tilbage til mit penneværktøj. Hernede. Og tegner lige. Også 3. Og igen 3. Nu er vi igen på vej ud af boksen her, så jeg må lige flytte mit værktøjsting. Og tilbage til pindeværktøj. Og det kan man jo bruge meget tid på. Men så skulle den være der. Så nu kan man jo se, at der er en hel masse streger herovre, og det er jo frygteligt besværligt. Og man kan jo gøre det på en meget nemmere måde, men nu er det lige for at forklare det. Allerførst vil jeg lige flytte tilbage her, så vi kan se vores kvadrat, rykker det her ned. Og så er det faktisk i virkeligheden så smart, så nu kan vi jo godt se herovre, at for hver gang vi har rykket 1 ud af, så er det i virkeligheden, at man er rykket 3 opad, og 3 og 3. Så kan vi i virkeligheden gå tilbage til, nu fik jeg rykket hele den her, det vil jeg ikke, jeg vil hellere rykke hele flade. Nu kan vi i virkeligheden bruge vores kvadrat her, og trække ud fra der. Nu var den allerede i gang med det, så nu hører jeg bare, hvis jeg nu siger, at det her punkt skal stå fast, så starter jeg lige med at sige, at det her punkt skal rykke 1, 2, 3 til op, og 1, 2, 3 til op. Det samme kan jeg gøre her. 1, 2, 3, og 1, 2, 3. Og for det så stadig skal være kvadrat, så rykker den her selvfølgelig med hængeren op. Hermed har jeg altså fået lavet den lille firkant, eller det lille kvadrat her, som oprindeligt er her, om til, at det i virkeligheden, hvis det er målestoksforholdet 1:3, så vil den i virkeligheden være så stor her. For stadig at illustrere, at jeg vil vise, hvad forskellen er, også når man skal kigge på areal, så går jeg lige ind og trykker polygon og siger, at jeg vil gerne lige vise den oprindelige her. Fordi så kan man jo pludselig godt se, at arealet af det lille kvadrat er meget mindre end arealet af det store kvadrat. Og for at beregne arealet, så kan jeg faktisk gå ind og sige areal, tryk midt på, bum, og så regner den arealet ud af der. Hvis jeg trykker ud den store, så regner den arealet ud af der. Og der kan I jo så se, at forholdet mellem 9 og 81, jamen, det er jo ikke bare lige, at det er blevet 3 gange større. Det betyder altså, eller det viser altså, at når vi har med areal at gøre, så kan man ikke bare sige, at det bliver 3 gange så stort. For det er faktisk hver side, der er blevet ganget op med 3. Og derfor bliver det faktisk 3 i anden. Men det er noget, vi venter med.